Hej YouTube. Jeg har fanget mig en kold og salut i dag, mand. Og så prøver jeg at springe, så har jeg en subwoofer kaster. Vi har taget en hende ud, så jeg prøver at springe noget. Hvordan to? Wait. Vent lige, to. Syg. Der var øverste del. Der er øverste del for Flykke. Altså, den er fast. man. Fuck, der var skrald på, man. Se, man. Der er næsten ikke engang sket noget med det her, man. Og der. Der er backflexen og... Se, man. Philips. Jeg vil vise bare, Philips, det er bare noget lort, man. Philips, Det er det er bare billig kopi, man. Jeg beslutter at ses YouTube.